Og hvad er det, vi skal i dag? Jamen, i dag der skal vi en tur på Dølle. Først i aften. Og så skal vi se DJ Alligator. Jo, så det glæder vi os til. Ja. Den er 21:20 nu, og vi er hoppet på cyklerne og skal på Dølle. Ned og se DJ Alligator. Og det bliver en lang cykeltur. Vi skal cykle 16 km ud til min kusine for at stille cyklerne der. Og så skal vi gå 4,1 km derfra så ud til Dølle. Og sådan er det på vej tilbage også kl. 2 i nat, hvis ikke 3. Så vi ses på Dølle. Klokken den er 22:32, og vi lige ankom på Dølle før tid, fordi at der var en sød dame, der samlede os op på vejen. Så nu er det bare hjemturen, der bliver lang, men nu skal vi så også vente i 2-3 timer, før DJ Alligator går på, så det er jo pissefedt. Men vi vil lukke af herfra, og så ses vi måske senere eller i morgen. Алигатор! Где моя мастер?
Okay, lad os lige prøve den her, jeg føler den lige. Vi prøver ned i midten. I ser Ali. I ser Gator, okay? Ali! Jeg tror, de er klar. Klokken den er lidt over 4, og vi er lige kommet hjem i lejligheden, efter vi har cyklet til Dølle. Og vi fik set DJ Alligator optræde og Johnny Koda som en surprise. Ja, så det var fedt nok. Nu vil jeg gå i bad, og så vil jeg i seng, fordi jeg er ved at dø langsomt indeni. Så vi ses. Okay.